Hej, her er biltesteren. Prøv lige at se her engang. Konceptbilen Opel Manta GSE. Og ved siden af, den gode gamle Opel Manta A. Vi viser jo denne film sammen med Goodyear, som dermed er med til at sørge for, at du og alle andre helt gratis kan se og læse alt det indhold, vi går og roder med her på biltesteren. Og det er på Facebook, på Instagram eller på YouTube. Og i dag der roder vi sammen med en bil, som jeg lige siden jeg så de første billeder af den, det var dengang vi alle var mere eller mindre spærret inde af coronaen, tænkte, wow, Opel, den gad jeg dæleme godt køre i en dag. I dag er drømmen gået i opfyldelse. Jeg er inviteret til Rüsselsheim her i Tyskland af Opel til at køre den elektriske Manta GSE. Den har jeg kørt hele formiddagen mandsopdækket af et helt hold af Opel-ansatte. Ikke fordi de tror, jeg vil stjæle bilen, men fordi de kun har det ene eksemplar af den i hele verden, og derfor vil passe ekstra godt på den. Nu kører jeg så i bilen, som man har hentet inspiration til Manta GSE fra. En original Opel Manta A 1900. Videoen her skal ikke handle om den her Manta A, men selvfølgelig om den elektriske Manta GSE. Hvis der er en bil fra min barndom eller ungdom, jeg godt gad se som elbil, så er det Opel Manta. Eller Alphazud. Eller BMW E30. Mantaen den er her nu ikke som produktionsbil, men derimod som en konceptbil for at vise, hvad Opel kan på elektrificeringen. Og jeg kan kun sige til Opel, få den sat i produktion, for I kan sælge lige så mange, som I kan nå at producere. Den er nemlig mega fed. Den er den gamle Manta med elmotor, altså en skøn blanding af nutid og fortid. Baghjulstræk og manuel gearkasse, effekten den er på 108 kW, det svarer til omkring 1,5 hestekræfter. Momentet er på 225 Nm, den har en topfart på 150 km i timen og en rækkevidde på omkring 200 km, alt afhængig af hvordan bilen den kører selvfølgelig. Servostyring? Nej. Elruder? Nej. Klimaanlæg? Nej. Aircon? Nej. Altså nej til alt det moderne hejs, vi er blevet alt for forvent til. Men det er alt sammen ligegyldigt, for i en Manta, der handler det om køreglæde, og den er fuldstændig intakt som i de gode gamle dage. Instrumenteringen, de klassiske runde ure fra dengang bilen her var the shit. Ja, det er den jo stadig et eller andet sted, du ved hvad jeg mener. Men sådan er det ikke i GSE'en, der er det hele erstattet af det digitale Pure Panel, kendt fra andre af Opels elbiler. Igen et godt mix af ny og gammel i skøn harmoni. Sæderne de er genbrug fra den nu desværre udgåede Opel Adam S. Den kører pissegodt, altså helt atypisk for en elbil, så har den jo manuel gearkasse, som fungerer på samme måde som i den her gode gamle Manta A. Men hvis jeg ikke gider at køre med manuel gearkasse, så sætter jeg den bare i fjerde, hvor det hele så fungerer som en automat gearkasse. Det virker rigtig godt, altså jeg er solgt til den Manta GSE. Baghjulstræk og fuld moment med det samme, kan man forvente mere. Det helt store spørgsmål, det er selvfølgelig, kommer den i produktion? Jeg spurgte en af spidserne fra Opel, som jeg lige mødte her til formiddag, og som de altid siger på den slags spørgsmål, vi siger ikke, at den kommer i produktion, men vi siger heller ikke, at den ikke kommer i produktion.
Mit gæt, eller hvad jeg tror, er, at den kommer i produktion. For bare vent og se, den vil bryde markedet fuldstændig. Om ikke før, så kommer den i 2028, eller senest i 2028, hvor alle Opels biler jo i en eller anden grad er elektrificeret. Vi kan kun glæde os til, at Opel Manta GSE kommer.